Og så film rest også. Mm, han er med. Super. Jeg synes, det er sjovt, at hun leger. Hey. Der smutter hun. Hold i øjne, Morsen, om hun kommer frem. Hun kommer. Hun kommer. Undskyld. Det ser lidt sjovt ud. Jeg er bare så optaget af den. Hvad? Det er bare, man er bare så optaget af den. Ja. Og hun kan lege med lige foran os. Ja. Men jeg har jo også kigget hende til. Ja. Jeg synes, det er fedt. Det er dejligt. Mhm. Det er fint med resten. Han forkæler hende. Nu går hun igen. Hun er bare så sød. Sådan en duftmus. Åh, hvad så er der rumba. Så er der rumba lige om lidt. Wow. Fy. Det er jo også, det er det spændt.